Får, får, får. Er der noget, færøerne er kendt for, så er det den unden fløjt med får. Og er der noget, færøerne også er kendt for, så er det jo at lave bizarre egnsretter. Nej, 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 nej. Bizarre egnsretter ud af fårekød. Det skal vi prøve nu. Er du okay? Hallo? Hej. Hejse. Hej. Dags, Jan. Laura. Hej, Laura. Hej, tak fordi I måtte komme. Ja, værsgo. Goddag. Goddag, dag. Dags, Jan. Paul. Hej, Paul. Hej, hej. Tak fordi I måtte komme. Ja, velkommen. Du kan lige præcis være her. Ja. Men du har hovedet i det øverste kant, ikke? Er det genetisk set, at man er bygget til den her højde i... Det er nok noget om det, ja. Værsgo, sæt dig ned. Tak. Oh. Så det er ligesom lidt blandet opgaver her. Hold så svidt. Du ved, for har fire maver, ikke? Ja, ja. Og det er sådan, det er... Så kan man smage forskel på maverne? Ja. Så hjerte, som jeg har fyldt med persille, og så hjemmedyrket persille, det er altså noget så. Altså testikler? Ja. Altså forrets. Og så, vi kalder det for viden. Det er også ligesom lidt udglatten, ikke? Ja, det ved jeg ikke. Det er lidt voldsomt at sige, nu skal vi have testikler. Ja, det er det jo for sådan. Hvor vidnyer, det er sådan et, nå ja, vidnyer. Ja. Jo. Okay. Skal I ikke have noget? Jo. Hvorfor løber I? Det kan ikke være kun mig, der skal spise det her, Paul. Har I smagt det selv? Undskyld, jeg spørger, altså. Eller er det bare sådan noget, I propper i turisterne? Fordi da jeg skulle smage det, så var det ligesom om, der var ingen andre, der skulle smage det. Nej, jamen jeg vil virkelig, virkelig gerne spise med dig, men jeg er helt herop til det. Nej, går du bare i gang der. Så. Og det skal du spise kartofler til. Det er bare en fisk. Ja, du. Tak, så godt, Natalia. Nu går den skar jo, ikke? Det her, det er imod. Hvad er det? Ja, det her er... Så får du det, som vi bruger til traditionelt til den halvtørre fisk, som er kogt. Det er gartnertolk, og det er smeltet. Det er smeltet i gryten der. Ja. De her er renset tarme, og gartnertolk er inde i her. Altså fedt, der er smeltet fra tarme? Ja. Hvem var den første, der kiggede på fårets røv og sagde, den æder jeg? Hvem er jer, var det? Vi må ikke knalde den, så æder vi den i stedet for, ikke altså? Det er smeltet røv, ikke altså? Kæft, det er sur røv. Ja, det er sur røv. Let's hit it. Tag nu bare lige lidt, så hvis det er, at du ikke... Poul? Ja, ja. Kan du få en øl til? Den krasser lidt, eller hvad? Ja, det gør den faktisk. Det er ligesom om, at hvis man er væltet på cykel, og så får sådan et lille hudafskram, og så smører gammeldansk på. Det er spændende, og det giver sådan et lille men det er ikke noget, man nødvendigvis har lyst til at gøre hver dag. Det kunne jeg sagtens. Det kunne du sagtens? Ja. Gartnertolk, er det sådan? Siger man det sådan? Gartnertolk. Jamen også fordi man bliver vred. Når man er ægte, så får man lyst til at sige det, Frede. Gartnertolk. Gartnertolk. Man kan jo give jer et dødt for, og så suger I det bare sådan lidt. Og så er huden tilbage. Og så tager I det på og går ud i landskabet, ikke?